Er det svært? Nej, altså, vi havde faktisk alle svarene herovre, men de andre må åbenbart være hurtigere. Når jeg spørger, om det er svært, så fordi jeg tænker, jeg vil give et eksempel på, hvad der sker nogle gange, når folk er med i musikquizzen. Fordi det kan godt smelte sammen i hovedet på folk, når de ringer ind. For jeg elsker virkelig, når folk ringer ind. Men på et tidspunkt, så stillede jeg det her spørgsmål til en lytter. Jeg stillede ham spørgsmål, der hedder, under hvilket kunstnernavn optræder Jannik Brandt Thomsen? Lytteren svarer så, Nick og Jay. Hvor til jeg svarer, det er vel kun den ene af dem. Så siger han, selvfølgelig. Det er Nick. og jeg er sådan, ja, Nick hedder Niklas til fornavn. Og der kan man høre, at han begynder sådan noget, og begynder at stresse en lille smule. Så jeg prøver at være den flinke quizmaster og siger, hvis det ikke er Nick, hvem er det så? Hvor til lytteren svarer, så må jeg sige pas. Det er også op ad bakken. Det er surt. Så det kan være svært en gang imellem. Jeg vil bare sige det, hvis I ved, tænker lidt. Ja, ja. Ej, hvor er det vanvittigt. Det betyder også, at vi har en vinder herovre med 14 point. Giv dem lige en stor hånd. Nej. Ja, nej. Ja, man, rolig. Vi starter lige med taberne. Giv dem en stor hånd. Giv dem en stor hånd. Okay, så. Giv kroner. Men det der, det er en afslutning, som I ikke har set i mange år. Giv en hold til vinderholdet med 17 point.